Her ser vi en helt normal klasse på en helt normal dag. Alle trives både fagligt og socialt, og der er stærkt sammenhold. Men henne i hjørnet sidder William, udstødt og alene. Han drømmer om et bedre liv med flere venner og højere karakterer. I undervisningen går det dårligt for William. Han er svært ved at følge med, og selv de mest basale ligninger kan han ikke svare på. I sin desperation efter at få flere venner, langer William ud til internettet for at få svar. Han finder hjemmesiden Zeus Disciple, som lover ham flere venner og større livsglæde. Men hvad han ikke ved er, at da han trykker på linket, går han en skæbne værre end døden i møde. William, du har hidkaldt Zeus Disciple i et råb efter hjælp. Vil du være min ven? Jeg vil ikke bare være din ven. Jeg vil være din mentor i livet efter døden. Kom med mig. Velkommen til vores hovedkvarter. Der er vigtige ting at tale om, William. Der er en stor mørke i verden. Især den depression, der er inde i din sjæl og andres sjæl. Det er alt sammen på grund af rumænerne, William. Rumænerne? Hvad har rumænerne gjort? Hvad har rumænerne gjort? Alting. Finanskrise. Mere finanskrise. Hungersnød. Alt muligt, William. Vi er nødt til at tage på en hellig pilgrimsrejse ned til Rumænien og bombe det hele. For Rumænien. For Rumænien. Ja. Jeg har endelig fået en ven. William afkom få uger senere i et fejlet forsøg på at bombe den rumænske ambassade i København. Ironien i det hele var, at i sin hvileløse søgen på at få et bedre liv, endte William med noget, der var meget værre. Stop social udstødning. Stop radikalisering.